Birgitte, hvad er det bedste, der kan ske for dig, når du er lærer? Det er, nu har vi lige været i praktik, har overstået vores første praktikperiode, og det er, når jeg kommer ned til eleverne og forklarer dem noget, og der bare går et lys op for dem, at de forstår det, jeg siger. Det er simpelthen guld værd. Hvorfor er det det? Hvorfor er det guld værd? Fordi så ved jeg, at den måde, som jeg har formidlet min viden videre til dem på, det har hjulpet eleverne. Så jeg har lært dem noget. Jeg har givet dem noget godt i dag. Hvad vil det sige at lære elever noget? Jamen, det vil jo sige, at de har fået noget ind, altså noget de kan huske, noget de kan tage med videre, noget de kan bruge igen. Så når jeg spørger dem igen om, hvad var det, vi lavede sidste time, jamen det var, de har lært, hvad et hensynsled er, eller et genstandsled, eller hvad det hedder alt sammen. Hvad synes du er vigtigt, at børnene lærer? Altså de børn, du skal undervise, hvad synes du er vigtigt? Det er vigtigt, de lærer rigtig, rigtig meget. De skal lære selvfølgelig alt det faglige, men de skal også lære at blive de dejlige mennesker, de kan blive, og få bedst muligt ud af de kompetencer, de har, og bruge dem. Og vide, at der ikke kun er én vej, man kan gå i livet, men der er en masse forskellige. Det er rigtig vigtigt for mig i hvert fald, at de lærer alt det. Og lige så meget også lære, synes jeg, at blive nysgerrig og få den der lyst til at lære videre og udvikle sig og sådan noget. Det er rigtigt. Ja. Lasse, hvad er det bedste, der kan ske for dig som lærer? Det er ligesom Birgitte også, at man har noget bekræftende ved, at eleven ligesom har modtaget noget af det, som man har prøvet på at formidle videre, og man har brugt tid på at forberede sig til, at de skal tage med. Ja. Nu har I lige været i praktik. Hvad var det værste? Eller det er måske ikke sikkert, at det var i praktikken, det skete, men hvad er det værste, der kan ske for dig som lærer? Jeg var i praktik på Indre Nørrebro midt i København, på en socialt belastet skole. Og det værste, der skete, var, at der ikke rigtig blev taget hånd om nogle ting. Der var for eksempel et slagsmål, hvor jeg som praktikant, mellem to elever, hvor jeg som praktikant var inde og skilte dem ad. Jeg kunne godt have tænkt mig, at der var blevet taget mere hånd om det efterfølgende, at man ligesom havde fulgt op på det, men de lærere, der var der, de var lidt blevet blinde over for det, følte jeg. At det blev ikke rigtig taget op igen. Så var det et afsluttet kapitel, de fik lige besked på, at de skulle ikke slås. Og så var det det. Så jeg kunne godt tænke mig, at der ligesom var noget mere fokus på at følge op på de ting, der bliver gjort. Altså de virkelige reelle problemer? Ja, præcis. Ja. Hvad er det værste, der kan ske, når du lærer, Birgitte? Jeg ved ikke en bestemt situation, men bare generelt det, at man er nødt til at indse, at man ikke kan få alle elever med, og man ikke kan opfylde alle elevers individuelle behov. Det oplevede jeg også i praktikken. Det var svært, for det vil man jo rigtig gerne, især som ny lærer, og man tænker, nu skal jeg bare have alle elever med, men det må man indse, det kan man ikke. Og det indså jeg også i praktikken. Og det var det værste, jeg har oplevet sådan. Er der nogle ting, der bare ikke må ske, når du lærer? Det var et svært spørgsmål. Altså ikke må ske. Det ville da være forfærdeligt, hvis jeg havde gennemgået noget, og alle de sad og sagde på her. Det forstår vi simpelthen ikke. Altså det må bare ikke ske. Så man tænker, hvordan man formidler sin viden. Ja. Laura, hvad er det værste, der kan ske, når du lærer? Jeg tror, jeg lægger mig lidt i tråd med Lasse. Jeg tror nok, at noget af det værste, det er det der med, hvis man får en klasse, hvor der er nogle børn, der simpelthen har det så dårligt, og der kommer fra der har det virkelig, virkelig svært. Og det der med, hvordan man skal gribe det an, og hvad man skal gøre, det ser jeg virkelig som det er et puha nej. Det håber jeg ikke kommer til at ske. Altså, hvor man virkelig er vidne til nogle færdelige ting, fordi det kommer man jo også til nok. Hvordan ser du dig selv i forhold til sådan nogle problemer? Jamen altså, der ser jeg, at jeg har et kæmpe ansvar, og jeg i hvert fald skal sørge for ligesom at få det videre i systemet. Altså jeg ikke bare skal tage skyklapper på, men omvendt så er det jo også begrænset, hvad jeg som lærer kan gøre. Altså man kan sige, når jeg sender det videre, jamen så stopper jeg jo ligesom der, og så har jeg ikke mere. Men jeg må bare gøre mit for at altså også at få dem med sådan fagligt og få dem altså ja. Der er mange ting. Ja, der er mange ting. Rigtig mange ting. Ja. Hvad for nogle børn kunne du godt tænke at undervise? Jamen altså, jeg kunne godt tænke mig, de små børn, det går fra de starter op til 6. klasse. Hvorfor det? Jeg synes, det er sjovt det der med, når man skal lære dem noget, og jeg synes, der er meget pædagogisk i det, hvilket jeg rigtig godt kan lide de pædagogiske udfordringer også, men jeg får børn til at forstå helt grundlæggende, jamen altså,
hvorfor skal vi egentlig lære overhovedet i det hele taget? Hvorfor går man i skoler? Og selvfølgelig også det faglige, men det er primært også de pædagogiske aspekter af det, som jeg i hvert fald synes er meget interessante. Er det noget, du har fundet ud af i løbet af det første år her på læreruddannelsen, eller vidste du det godt i forvejen? Jeg havde en lille idé om det, inden jeg havde været lærervikar, hvor jeg havde mest i små klasser. Og jeg har altid bare været fascineret af små børn. Jeg synes, de er sjove og se, hvordan de udvikler sig, og se, hvordan deres indlæring den også udvikler sig. Lasse, hvilke børn kunne du godt tænke dig at undervise? Jeg kunne godt tænke mig at undervise de store børn, det vil sige fra 4. klasse og så op til og med 10. klasse. Grunden til det der er, at jeg føler, at det er en ekstremt vigtig periode for børn og unge. Jamen, jeg har et frirum til at præge børn til at skabe deres egen identitet lige netop den fase. Jeg synes, det er fantastisk fedt, at jeg kan få lov til at have den indflydelse. Og ja, det er simpelthen en af hovedfaktorerne. Så er der en masse med, at jeg synes, at det for mig personligt kunne være meget mere spændende med det faglige indhold i de klasser frem for de mindre klasser. Er der mere fagligt indhold i de store klasser end i de små klasser? Nej, det er ikke det, jeg siger. Jeg siger, at det er mere relevant for mig som person med det stof, der bliver gennemgået i de større klasser, end det, der bliver gennemgået i de mindre klasser. Hvilke børn kunne du godt tænke dig at undervise? Jeg kunne også godt tænke mig at have de store. Og det er også fordi, at det er sådan fagligt, kan man blive udfordret, og man kan lave en masse fede projekter, som kan være på et lidt andet niveau, end hvis man har en 1. og 2. klasse. Og så også det der med, at det er jo i de år, i slutningen af grundskolen, så det er ligesom også sådan, at jeg kan være med til at præge dem til at tage de valg, som er rigtige for dem, så de lander på det rigtige. Ja. Hvad er din drøm som skolelærer? Min drøm som skolelærer, det er simpelthen, at når jeg har sagt farvel til en 9. klasse eller en 10. klasse, så går de ud, og så ved de, hvad de vil med det, eller har en idé om, hvad de vil, og ved, hvad de kan, og er selvstændige, og har lysten til at lære, og lysten til at leve deres liv, og har fået en masse godt med, både socialt og fagligt, og jamen bare er klar til at gribe livet. Det er fandme vigtigt. Det vil jeg gerne. Det er min drøm som lærer. Hvad med dig? Hvad er din drøm som lærer? Jamen det er jo selvfølgelig at få de helt unge og nystartede elever til at have mod på skolegangen og have en motivation til at gå i skole, men også det at få eleverne til at se, at det i stedet for det problem, så måske tage det som en udfordring. Give dem mod på skolegangen og så selvfølgelig være en verdens bedste lærer. Ja. Hvad med dig, Lasse? Hvad er din drøm? Min drøm er faktisk meget ligesom Lauras, også at give dem lyst til at lære, lyst til at ville mere. Men også min drøm er også, at jeg kan være, altså at jeg kan få nogle rigtig fede personer. Altså jeg kan skabe nogle nice mennesker i folkeskolen. Når de går ud, at de så er det sgu nogle svedige mennesker, der har gået i min klasse. Glæder du dig til at komme ud og være lærer i folkeskolen? Ja, det gør jeg. Jeg har efter praktikken nu her, der har jeg så fået endnu mere blod på tanden. Jeg synes, at det er skide fedt, og jeg glæder mig allerede til næste praktik og til at komme ud igen, til at komme ud til eleverne. Glæder du dig? Kan du se dig selv som lærer i folkeskolen for store børn? Ja, det kunne jeg godt. Det kan jeg godt. Jeg glæder mig. Det bliver fantastisk. Kan folkeskolen løfte de opgaver, som vi synes, vi skal stille børnene? Kan vi lige kolde en gang? Ja. Eller sagt med andre ord, er du tilfreds med, hvordan folkeskolen er? Eller, det er man selvfølgelig nok, men er der nogle ting, du synes, der burde være bedre? Jamen, altså, nu kan man sige, at mens fra jeg gik ud af folkeskolen, der er jo gået nogle år, og nu har jeg jo kun været i praktik en periode, og set en ligesom skole, men kan vi ikke lige korte en gang?